Hey hey, hvad så sammen? Velkommen tilbage til en ny video. Og i dag skal vi snakke om det mest relevante på YouTube lige nu. Nemlig footekrisen, som jeg valgte at kalde det. Til dem, der ikke ved, hvad footekrisen går ud på, det er simpelthen foote, der går ind i en rigtig, rigtig dårlig kontrakt med Bongo. Hvad er Bongo? Bongo er et shitty firma, der reklamerer for små børn omkring deres SMS-service. Hvad går deres fucking SMS-service ud på? Jo, deres SMS-service går ud på, du skriver nogle beskeder, og de vil så kunne vide, hvad for en person der er, om du kan lide fiskefrikadeller, om du er nazist og sådan nogle ting. Og en sjov fact er, det her det er jo beskeder, der er allerede skrevet på forhånd. Det vil sige, en robot, der bare genererer nogle forskellige beskeder, og så sender tilbage til dig. Altså beskeder som, du går i skole, og du godt kan lide chokolade, og der har en hemmelig beundrer og sådan nogle ting. Sådan nogle beskeder, der kan passe til hver person på planeten jorden. Så hvad fuck er der i vejen med den SMS-service her? Mange af jer ved det nok i forvejen, men Futter indgik en rigtig dårlig kontrakt med Bongo, hvor han ikke må sige, hvor meget det har kostet, og ikke må sige, at det var en reklame heller. Men hvad kan vi så lære det her? Jo, personligt for mig synes jeg, det er skræmmende at se, hvor meget magt en YouTuber har efterhånden. Altså, hvor let det er for fans til at gå ind til det lande og så bare smide en masse penge i lortet, uden at vide, hvad det egentlig er. Især når jeg engang sagde, hvor meget det kostede. Jeg tror personligt, bare det er et spørgsmål om tid, hvor lang tid det kommer til at gå, før flere af de her firmaer her dukker op. Jeg tror, de bliver mere smarte. Jeg tror, de begynder at snyde flere YouTuber. Mange af dem afviser dem, men der er nogle få, der faktisk accepterer det her. Jeg tror, jamen, det lyder legit nok, det her. Jeg tror, det her viser, hvor nemt det er for dem at snyde YouTuber til at tro, at det her er en god kontrakt. Selvfølgelig vidste Futte godt, at det her var lort. Og hans undskyldning var, jamen, jeg skulle lave en video på noget ferie. Jamen, hvis det så var det case, hvorfor putte du så ikke bare flere reklamer på videoen? Jeg tror simpelthen, at grunden til, at du skulle bruge pengene nu, det er fordi, du havde en kæreste. Jeg tror simpelthen, fordi du skulle ud på tur med hende, og du der, du lige så hurtigt skulle bruge pengene. Og så, du havde en video, hvor du ikke rigtig var sammen med hende, men du sagde heller ikke, at du ikke var sammen med hende. Det her er bare en teori, men jeg tror simpelthen, grund til, at du skulle bruge pengene, det er fordi, du skulle på ferie med hende. Og så bagefter var din undskyldning, at du skulle hen til Thailand med din ven for at lave nogle rigtig gode videoer. Fordi en god løgn bygger på en sandhed. Selvfølgelig kan jeg ikke sige, at det her er sandt. Det er bare en teori, jeg har, men du synes, at din kanal er døende, men hvorfor begynder du så at lave ny content? Hvis du begynder at lave det samme content igen og igen, jamen så dør du ud, du er nødt til at prøve nogle nye veje. Jeg synes personligt, du skulle begynde at lave nyt content, i stedet for bare at lave V-blogs hele tiden. Hvis du skal have respekt tilbage for det, så er du nødt til at lave en giveaway. Selvom du har sagt, jamen det vil jeg ikke lave, og du siger, jamen der er så mange, der har mistet penge, jamen så er mest at gøre noget, i stedet for at gøre ingenting. For at lave en god video, behøver du ikke sætte til Thailand, du behøver ikke tage andre steder hen for at lave en god video. Du kan sætte dig ned, finde på en god idé, og lave en god video, og bevise dine fans, hey, jeg er tilbage, jeg vil gerne lave noget godt content igen, og så kan jeg lave en giveaway, og så synes jeg, det er dumt, du siger, jeg ved ikke, hvem der mister penge, jeg ved ikke, jeg mister penge og sådan noget, jeg ved ikke, så skal jeg til at betale alle sammen tilbage. Jo, men hvis du ikke slettede alle de kommentarer, der var til start med, hvor de sagde, at de mistede 500 kroner, hvor meget de mistede, så kunne du give de personer, der havde skrevet i kommentaren, jamen de mistede så mange penge der. Det er først bagefter folk, de udnyttede det her, fordi det er først nu, du begynder at sige, jamen jeg kan give penge tilbage igen. Dermed har jeg intet respekt tilbage for dig for det. Og det havde jeg ikke før, fordi jeg vidste ikke, hvem du var. Jeg tror alle sammen, vi kan være enige om nu, at han er et fucking fjols. Og den måde, du skal gøre det godt igen på, det er at vise dine fans, at du kan lave noget content igen. Og du ikke tager til Thailand. Du simpelthen giver mig pengene. Og laver en giveaway. Gør den private, hvad du har. Hvis du gør den private, så tag de beskeder, som du fik til at starte med, og så giv pengene tilbage. Lige hvordan du gør det, det må du selv om. Jeg håber på, at I kunne lide din video her. Den er lidt mere alvorlig, end jeg plejer at lave. Og igen, jeg vil prøve at lave de videoer her, hvor jeg bare kommer en video op en gang imellem, for de videoer, jeg laver lige for tiden, de kommer til at tage en uge eller sådan noget at lave. Men i hvert fald, hvis du kan lide en video her, så kan du godt tabe en like, subscribe til så mere, og smage en fantastisk dag. Og smage en fantastisk dag. Hej hej. Jeg skal have kamera op og lave en video. En meget, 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 meget glad video. Bare, jeg bruger for de penge. Jeg bruger for YouTube-pengene. Så går min familie.